Velkommen til en Tænkehatten video, og velkommen til serien kaldet Tør du? Serien, hvor vi tager et kig på en række forbudte, uhyggelige, skræmmende, mærkelige og måske endda farlige ting. Og så kan du jo altid se, om du tør prøve dem, eller om du bare springer over og lader en anden gøre det. Dog inden den her episode begynder, vil jeg hurtigt nævne, at jeg ikke anbefaler, at man selv prøver det, men jeg kan ikke stoppe jer. Når det så er sagt, så lad os starte den her episode af Tør du? Og tage et kig på den hjemsøgte og uhyggelige leg kaldet Elevatorlegen. Elevatorlegen. Er det blot en sjov, uhyggelig leg, børn og unge mennesker leger for at skræmme hinanden? Eller er det måske noget langt mere dystert, skræmmende og en portal til andre dimensioner? Ærligt, jeg ved det ikke med sikkerhed, og jeg har ikke tænkt mig at finde en elevator for at teste det. Men mange andre har testet det. Nogle med mere held end andre, hvad end man nu selv mener er heldigt i den situation. Nogle mennesker har prøvet og fejlet. Intet skete. Andre mennesker fortæller skræmmende historier og holder fast i, at de forfærdelige ting, de oplevede, var virkelige. Men nok om rygter, pjat og alt andet, der egentlig bare spilder tiden. Lad mig fortælle dig, hvordan legenden om elevatorlegen er, og hvordan man leger legen. Først og fremmest skal du finde en bygning med mindst 10 etager. Du skal nemlig være i stand til at klikke på tal fra 1 til 10. Det er også vigtigt, at man er alene i elevatoren. Hvis der kommer andre ind i elevatoren undervejs eller fra start, er man nødt til at starte forfra. Med mindre det er en pige, der træder ind i elevatoren på 5. sal. Men mere om hende senere. Godt så. Du har fundet en elevator med mindst 10 etager, og du står alene i den. Du starter på 1. sal. Først klikker du på 4. sal. Når du er på 4. sal, klikker du på 2. sal. Når du er på 2. sal, klikker du på 6. sal. Når du er på 6. sal, klikker du på 2. sal igen. Når du lander på 2. sal, klikker du på 10. sal. Når du er på 10. sal, klikker du på 5. sal. Nu er vi næsten færdige, men der er noget, du bør vide om 5. sal. Ifølge legenden træder der nogle gange en ung pige, ofte beskrevet som mellem 13 til 20 år cirka, ind i elevatoren. Lyt til mig. Det er vigtigt, at du ikke kigger på hende. Det er vigtigt, at du ikke snakker til hende. Det er vigtigt, at du lader som om, hun overhovedet ikke er der. Også hvis hun snakker til dig. Folk, der har prøvet at snakke med hende, er blevet udsat for skræmmende ting. Hun skulle ifølge legenden hurtigt blive sur uden grund, og til tider direkte voldelig. Hun skulle være i stand til at hjemsøge dig i dine drømme, forfølge dig resten af dit liv, eller værre ting. Der findes kun én historie, hvor hun har hjulpet personen med at komme tilbage til den virkelige verden. Så for en sikkerheds skyld, ikke tage nogen chancer. Lad som om hun ikke findes. Når det er sagt, du står i elevatoren. Pigen er lige trådt ind i elevatoren på 5. sal. Nu klikker du på 1. sal. Hvis elevatoren begynder at gå opad mod 10. sal i stedet for nedad mod 1., så virker ritualet, og du er nu på vej mod en anden dimension. Hvis elevatoren bevæger sig nedad mod 1. sal, skal du forlade elevatoren lige så snart dørene åbner, og for guds skyld, ikke kig tilbage, hvis pigen trådte ind i elevatoren på 5. sal. Men lad os sige, ritualet virkede, og dørene åbner på 10. etage. Hvordan ser det så ud i den anden dimension? Folk, der har besøgt den anden dimension, beskriver det som utrolig mørkt, livløs, med et blidt rødt lysskær fra vinduerne, og uden for vinduerne skulle der være brændende kors. Luften skulle være utrolig tung, og det skulle være svært at trække vejret i den anden dimension. Men vigtigst af alt, man er helt alene. Der findes ingen andre i den dimension, udover pigen i elevatoren, hvis man mødte hende på 5. sal. Når dørene åbner til den anden dimension, kan man vælge enten at blive i elevatoren, eller forlade den for at udforske dimensionen. Alt efter hvilken en af de to man vælger, er det forskellige måder, man kommer tilbage til ens egen dimension på. Hvis man aldrig forlod elevatoren, skal man blive ved med at klikke på 1. sal, indtil at elevatoren tager en til 1. sal. Herefter forlader man elevatoren, og kigger sig ikke tilbage. Hvis du vælger at forlade elevatoren og udforske den anden dimension, er det vigtigt, at du finder den samme elevator, du kom med, da du ellers kan ende op i en helt tredje eller fjerde dimension. Pigen vil også ofte spørge dig, hvor du er på vej hen, hvis du forlader elevatoren. Men husk, samme regler gælder. Lad som om hun ikke findes. Mange folk, der har forladt elevatoren, har nævnt, at det var svært at finde tilbage igen, også selvom de kun var gået lige ud. Det skulle næsten føles som om, at elevatoren kom længere og længere væk,
jo tættere på de kom mod den. Når du har fundet din elevator og er klar til at rejse hjemad igen, klikker du på knapperne i samme rækkefølge, du brugte til at tage afsted. 4, 2, 6, 2, 10, 5, 1. Hvis elevatoren begynder at gå opad efter du har klikket 1, er det vigtigt, at du bliver ved med at klikke på knappen til første sal, indtil elevatoren åbner dørene på første sal. Efter du er tilbage i den rigtige dimension, skal du forlade elevatoren og ikke kigge tilbage. Hvis du glemmer, hvilken elevator du kom med og tager en anden tilbage, skal du være utrolig opmærksom på de små detaljer, når du er tilbage. Mad kan lugte forskelligt, ting kan være stadig forskelligt, eller måske har hotellet en anden farvevægge. Hvis dette er sket, er du i en tredje dimension. Du kan prøve at gå tilbage til den anden dimension og lede efter den rigtige elevator. Eller du kan vælge at leve med at leve i en tredje dimension. At finde den rigtige elevator vil være som at lede efter en nål i en høstak. Valget er dit. Mange, der har prøvet lejen, fortæller, at de aldrig helt blev den samme igen efter deres oplevelser. Så igen advarer jeg de folk, der kunne have lyst til at prøve lejen. Lad være. Og hvis I ikke gider lytte til min advarsel, så sørg i det mindste for at skrive måden at komme tilbage igen på ned på et stykke papir. 4, 2, 6, 2, 10, 5, 1. Aldrig snak, kig eller noget andet til pigen fra 5. sal. 4, 4, 6, 2, 2, 2, 6, 6, 2, 4, 2, 10, 2, 10, 5, 6, 5, 1, 2, 1. Dette var legenden om elevatorlejen. En leg, nogen mener kan åbne dørene til andre dimensioner. En leg, der kan ende galt. Og hvis man farer vild i den anden dimension, er der ingen vej hjemad igen. Så nu når jeg har fortalt dig de vigtigste ting omkring elevatorlejen, tør du så at lege elevatorlejen? Tør du? Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videodag til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers må jeg gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke lige en lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan videoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram, Twitter og Discord. Links er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen. Og pas godt på dig selv.